Med funktionen Min DGS kan du gemme alle dine foretrukne firmaer, venner og adresser. Det er nemt at oprette sig som bruger. Indtast dit navn, din e-mail og vælg et kodeord, som er nemt for dig at huske. Du gemmer dine favoritter ved at markere firmaer i resultatlisten og klik Gem i Min DGS. Du kan også gemme privatpersoner eller foretrukne adresser. Næste gang du besøger digulesider.dk, kan du logge på blot ved at indtaste din e-mail og dit kodeord. Du kan nu finde alle dine foretrukne firmaer, dine venner og dine mest benyttede adresser. Med Min DGS får du din helt egen telefonbog, der giver dig et overblik over dine kontakter og samtidig gør det nemt at planlægge ruter og skrive kommentarer.